ville komme her i dag. Vi er rigtig glade for, at I har reageret på vores dagsorden. Og derfor har vi valgt at tage en opdateret dagsorden med, som I kan se her, hvor vi blandt andet vil komme ind på jeres generelle økonomi og jeres ønske om en ny elbil. Det ser så fint ud. Ja, tak. Vi er jo lidt usikre på det her nye med at få en elbil, for vi har jo altid bare haft en Skoda, som vi har været rigtig glade for. Ja. Det er jo også en stor beslutning. Kender I nogen, der har erfaring med en elbil, og har I undersøgt muligheden for at have en ladestander derhjemme, for ligesom at gøre det en del nemmere for jer selv? Ja, altså vores nabo og venner, de har faktisk elbil derhjemme, og vi har også haft undersøgt muligheden. Og det er en mulighed for os at have elbil derhjemme. Og det er noget, vi godt kunne tænke os at kigge lidt nærmere ind i, da vi stadig er lidt usikre på det hele. Ja. Altså i forhold til, hvis man skal have et nyt transportmiddel, så er elbil jo the way to go, økonomisk set. Vægtafgiften er en del lavere, og så også de penge, man bruger på brændstof, det bliver også skudt nedad. Så der kan man få et abonnement til 800 kroner om måneden, og så er der sådan set bare fri ladning. Og de kilowatt-timer, man ikke bruger, dem får man tilbagebetalt. Det lyder smart. Ja, meget smart. Og først og fremmest så har vi lige lavet et budget, som ligesom viser jeres generelle økonomi, og det kan I se heroppe. Ja. Og først har vi lige kigget på, hvad I har af indtægter, og der tjener I efter skat 432.000 om året. Og så har I selvfølgelig nogle udgifter til jeres hus, og der betaler I så renter og bidragssatser, fordi at det er et rentefrit lån, og det ligger så på 66.000 om året. Derudover så har I så nogle udgifter til jeres varme på 6.000 og el og vand også på 6.000 kroner. Derudover så betaler I så begge to til noget A-kasse, og der bruger I 19.000 kroner om året. Og så har I nogle telefonudgifter på 7.000, og så betaler I også af på jeres nuværende bil, og der bruger I så 18.000 om året på det. Ja, så har I så noget forsikring, I også betaler til på 5.000, og så har I nogle transportudgifter på 32.000. Og så har I noget gæster og restaurantbesøg, hvor I bruger 24.000. Og på madposten, der har I 78.000, og så på ferier og rejser, der har I 12.000 kroner, og så på tøj har I de 6.000 kroner. Og det giver jer altså i alt nogle årlige udbetalinger eller udgifter på 290.000 om året. Og det vil altså sige, at I får et overskud om året på 141.000, og det vil altså sige et månedligt overskud på 11.800, hvilket er et ret stort spænd, I har at gøre med. Ja. Det er vi glade for at høre. Vi havde da nogenlunde idé om, at vi kunne lægge lidt til side hver måned, men det er dejligt, at det er så fint et beløb. Ja, vi prøver også at spare en lille smule, ikke? Prøve at bruge så få penge som muligt i hverdagen. Ja, og hvordan er jeres økonomi? Hvordan har den ændret sig, efter jeres børn de er flyttet ud? Jamen, det er klart, vi har haft lidt mere luft i det. Der er ikke lige så meget mad, når man har 2 børn boende hjemme, og til diverse sådan, udgifter i dagligdagen. Det er helt klart blevet mindre, og så kan vi da se på vores elregninger og vand og de her udgifter. Faste udgifter er da helt klart forsvundet. Forsvundet en lille smule, så det er dejligt. Så generelt har I fået mere luft i budgettet og mere overskud til at lægge til side til opsparing? Det må man sige, vi har, ja. Det synes vi. Perfekt. Og nu hvor I taler om den her nye elbil, hvordan bruger I så jeres bil i hverdagen? Jamen, den I har nu? Vi er blandt andet rigtig glade for at have en bil, der den egentlig kan give os noget frihed, fordi vi synes, det er rigtig dejligt at gå nogle ture ude i den dejlige natur. Og det er en måde, vi virkelig kan slappe af på i vores fritid. Så bruger vi også bilen blandt andet til transport til arbejde. Så en bil, den hjælper helt klart med noget logistik, og den giver os nogle muligheder og nogle frihed. Helt bestemt. Ja, og så vidt jeg kan huske, så var det Mia, der kørte på arbejde? Ja, jeg kører på arbejde, og så er det Gert, som cykler, ikke? Det har han gjort af. Ja, okay. Det er også godt at jeg har råd på cyklen i gang. Ja. Nu er det jo mig, som normalt set har cyklet på arbejde, så nu må det være hans tur. Ja. Men er det jo? Ja. Der er ikke noget regntøj, ikke kan klare, hvis det regner. Nej, det er jo det. Så er det på med regntøjet. Det må man i hvert fald billigere end at have 2 biler.
Og regntøj lidt mere affordable. Helt bestemt. Ja, så kan vi se, at I også lægger noget til side til jeres pension, og det sker jo så gennem jeres løn, men har I overvejet sådan noget med en privat pensionsopsparing også? Ja, altså det er noget, vi har kigget lidt ind i. Det er, vi er lidt usikre på det, og nok også lidt nervøse. Også med den alder, og hvordan man skal gøre med pension, og man skal have en høj risiko eller lav. Og ja, så der er mange uklare spørgsmål, ubesvarede spørgsmål fra vores side, som vi er lidt nysgerrige på, men meget usikre på. Men vi kan godt lide i hvert fald, og altså, det er vigtigt for os at have en god og solid opsparing, men alt det her med pension og sådan, det er altså ikke noget, vi har kigget så meget ind i. Nej. Ikke rigtigt. Man kan jo altid få et møde med ens pensionsrådgiver. Ja. Nu har jeg den gennem arbejdet, så jeg ved ikke lige, hvilket pensionsselskab vi har, men Jeg ved det faktisk heller ikke. nej. Ved du det? Gert? Der rammer I os på et ømt punkt. Helt Men vi havde også glædet os til at komme ind og snakke om forhåbentlig noget med et billån i dag, så det må vi tage på et andet tidspunkt. Ja, Selvfølgelig. Men ja. helt i orden. Men ja, vi må få kigget lidt mere ind i det der pension på et andet tidspunkt. Det er jo også, vi er jo ved at være lidt oppe i årene, og det er noget, vi burde kigge ind i på et tidspunkt, inden det er for sent. Det er bare lige, hvornår vi får gjort det. Ja. Og nu var det med, at Gert han cyklede på arbejde. Ønsker I at sælge den gamle bil, eller ønsker I at have 2 biler? Den skal sælges. Vi tænker, at nogle af de penge ligesom skal Bruges som udbetaling. ja, udbetaling på et nyt billån. Så kan vi ligesom reinvestere i en ny bil. Ja, på en eller anden måde. Ja. Ikke? Noget mere klimavenligt, noget mere økonomisk venligt. Lige Ja. præcis. Helt bestemt. Vi har jo kigget lidt på, hvad I har gæld i jeres bil, og der kan vi se, at jeres restgæld er på 67.000. Har I sådan nogle forventninger om, hvad I cirka kan få for jeres nuværende bil? Vi havde kigget lidt på Bilbasen og de andre diverse bilhjemmesider, hvor vi nok gerne håbede på en mellem 90 og 100.000. Ja. Det ved jeg ikke, om I også har kigget lidt på hvad bilen kunne være værd. Ja, altså det lyder meget realistisk. Altså har I blandt andet kigget på en bestemt bil, mærke, pris? Vi kigger på en Skoda. Ja. En Skoda elbil. Vi har Skoda i forvejen, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Så vi tænkte, at en Skoda med god plads i bagagerummet. Og, ja, Så vandrer støvlerne. Ja, bare sådan, også hvis man skal besøge sine børn på et tidspunkt. Og, Hjælp med at flytte lidt, eller sådan ja, noget. eller besøge sine venner og Ja. tage på nogle oplevelser sammen. Ikke? Ja. Jo, vi er lidt vilde med den bil, der hedder Skoda Enyaq. Tror jeg, Og man hvad taler er det. prislejet på sådan en? Jamen, jeg sad lidt for sjov bare lige og scrolle lidt rundt. Og der synes jeg, man kunne få den fra omkring 200.000 ish. Ja. Ja, det virker meget sådan, sådan 250, der er en kvart. Ja, Ja. det synes vi egentlig godt kunne lade sig gøre, også med det budget, I lige har vist os. Ja. Umiddelbart med en indbetaling måske fra den gamle. Ja, og det er jo stadig en forholdsvis ny bil, så den der burde ikke være de store udgifter i forhold til mekanikerbesøg og sådan noget, så det bliver Vi ikke sådan noget håber, at vi problem. kan spare nogle penge om måneden. Ikke? Altså Bestemt. ved at skifte fra benzin til det. Hvor meget forventer I cirka at kunne spare? Altså vi håber lidt, at vi kunne spare omkring de 1.500 kroner om måneden. Ikke? Ja. Så vi kunne lægge til side enten mod noget pension måske, eller nogle oplevelser, eller nogle andre interesser. Ja. Eller bare på opsparing. Hvis vi ikke lige ved, hvad vi vil bruge vores penge på, så tror Hvis jeg. vi spiser jo meget ude, ikke? Det kan Vi er godt rigtig, lide. rigtig glade for at spise. Specielt, Jeg kan se det. Specielt Ja. italiensk for tiden. Ja. God vin, god pasta. Det er jo også vigtigt at spise godt. Ja. Det lækker mad. Ja. Det synes vi også, vi kan tillade os nu, hvor vi har fået lidt mere luft i Ja, budgettet. det er jo Ja, nemlig børn så der er Spise flyttet lidt ud, så er mere der tid til jer. Præcis. Ja. Ja. Perfekt. Og det med 1.500 kroner om måneden, det er de normale sådan, besparelser, man kan se, når man skifter fra benzin til el eller diesel til el. Det er en blanding af en faldende vægtafgift og benzinomkostninger, ikke? Det lyder bare super godt. Og hvis vi nu siger, hvis nu der skulle komme nogle uforudsete udgifter, hvordan ville I så tænke, det ville påvirke jeres opsparing? Jamen, nu har vi jo lidt, vi har jo, først og fremmest er vi rigtig glade for, at vi har det her rum og det her spænde i vores økonomi, hvor vi har lidt ekstra om måneden.
Så vi håber da ikke, at det vil gå ud over vores opsparinger, Nej. at det egentlig bare kunne dækkes. Og det er egentlig også derfor, vi har det her store spænd i vores økonomi, så vi egentlig kan betale til vores uforudsete udgifter. Det, så vores opsparing vil vi helst gerne lade være og kunne have stående sikkert. Helt bestemt. Helt bestemt. Ja, hvis vi lige kigger lidt på det her i forhold til, hvis I vil købe den her elbil, og hvad der er muligheder i forhold til at optage et lån, så kan vi jo se, at I har en restgæld på 67.000, og hvis I forventer at kunne få omkring de der 100.000 for bilen, så vil det så give jer et overskud på 33.000, som I så kan bruge som udbetaling på den nye bil. Og hvis vi regner med, at den cirka koster 210, så vil det så sige, at jeres årlige ydelse på jeres billån går fra 18.000 til 26.000, og om måneden vil den så stige fra 1.500 til 2.200. Så det vil stige en lille smule, men altså i forhold til, hvad I regner med at kunne spare på benzin og udgifter til sådan noget som reparationer og sådan noget, så kunne det måske godt være en mulighed. Ja. Altså man kan sige, så længe at det vil ikke vil overstige de her 3.500 om måneden, så vil det i hvert fald ikke, hvad kan man sige, ændre vores mulighed på at spare op i hvert fald. Så længe at det ikke vil overstige 3.500, så tror jeg, at vi godt kunne kigge ind i det i hvert fald. Ja, og vores beregninger har givet lidt plus lidt minus i hver ende, så de der 2.231, det er et estimat, som der sådan er lidt i den høje ende, så det burde ikke gå over de 3,5. Okay. Hvis I holder jer til den Skoda Enyaq. Så fint. Ja. Okay. Så hvis I vælger at bruge flere penge på bil, er I så eventuelt villige til at skære ned på ferie, fritidsinteresser osv., eller er det ikke en post, man Vi vil skal helst røre ved? undgå det, men nu er vi egentlig også med nogle tanker om, at vi gerne vil gå en lidt mere klimavenlig fremtid med, og vi vil egentlig gerne prøve kræfter af med en elbil. Ja. Så det kunne vi måske godt være tilbøjelige til, men det er nok noget, vi lige skal tygge lidt på derhjemme. selvfølgelig. Så kan man altid tage nogle bilferier i den. Det er, Ja, det er selvfølgelig også en rigtigt. mulighed. Ja. Så jeg tror, at vi skal lige hjem og tygge lidt på den, hvis det skulle gøre, at vi ikke kunne få råd til at tage på de ferier, vi gerne vil. Fordi det er vigtigt for os. Det er det. Ja. Men spændende i hvert fald. Super Ja. spændende, vil jeg sige. Specielt hvis det kunne lade sig gøre for en så lille stigning månedligt. Ja. Som måske Som der så er besparet i vægtafgifter og ja. benzin og sådan noget. Ja. Det kunne være rigtig, rigtig spændende. Ja. Det er jo det nye. Det er det. Altså hvis nu vi så måske siger, hvis det eventuelt var muligt at opretholde en solid opsparing, ville I så være interesseret i at købe den her elbil? Det kunne vi sagtens være. Jeg tror lige, man skal have lidt tallene foran, så ikke også for lige at Ja, det er finde også ud af det er en stor beslutning, så det er jo ikke noget, vi bare lige skal træffe nu her, vel? Men Jeg tror lige, vi har brug for lidt tænketid, Ja. måske. helt Hvis bestemt. I kunne være interesseret, kan vi jo sende jer de tal, vi har vist jer i dag, og ligesom vise jer budgettet, så kan I jo gå hjem og kigge lidt på det. Ja. Meget, meget gerne, ja. Perfekt. Skal vi sende den til din mail, Mia? Ja, meget gerne. Jeg kan lige give den til jer bagefter. Jeg skal lige finde den. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Nej. Ja. Er der noget, sådan, I gerne vil snakke om, inden vi lukker den endelige aftale, eller? Jeg tror, I kom meget godt ind på det, vi ligesom var lidt usikre omkring. Jeg er meget tilfreds. Og som sagt, så skal vi nok bare lige hjem og tænke lidt over Ja, det. selvfølgelig. Vende den Og forventninger. Mm. Det lyder som... Men jeg tænker, at vi måske kunne snakke sammen igen om et par ugers tid, når vi lige har gået lidt med det, og så kan vi se, om Så på den et par gange. Præcis. Ja. Vi Så- tænker det hjem. Kan vi aftale, at vi sender jer et mødereferat fra i dag, og så kan vi ligesom aftale, at vi ringer til jer en gang i næste uge med henblik på den endelige aftale om det her billån? Ja. Det lyder som en god idé. rigtig Lad os, god idé. lad os aftale det. Perfekt. Super. Det er vi glade for. Tak for mødet. Jamen, Tak tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Ej, Tak for i dag. der er lidt klod med hænder. Tak for i dag. Tak for i dag.